min søde ræv chili nød. Håber, at du vil abonnere her på kanalen, og at du vil like videoen, hvis du kan lide, hvad du ser. Glædeligt goddag alle sammen. Velkommen tilbage til endnu en episode af It Takes Two, som vi spiller sammen med Anna Brave Knight. Halløj! Og i dag, der skal vi simpelthen i gang med Mays passion. Og det er simpelthen at synge. Giv dem alt, hvad du har. Det lyder bare så godt, altså. Så i sidste episode, der færdiggjorde vi min passion, som var haven derude. Og nu skal vi simpelthen gøre Anna til en superstar. Ja tak! Ja, man. Jeg glæder mig til at se, hvad jeg kan bruge mine sangkræfter til. Ja. Backstage! Ui! Er vi inde i backstage? Det må vi ikke. Kun... Vi skal ovenpå. Nå. Det er kun for de seje. Ja. Men jeg synes, jeg er sej. Det er fordi, du er med. Så. Ned med den. Nu sender vi noget musik, tror jeg. Nu kan vi komme backstage. Så besluttede de lige, vi var seje alligevel. Okay, wow. Og lyset tændes for os. Det ser så lidt dystert ud. Ja, det gør det faktisk. Okay, vi skal nok den her vej. Det tænker jeg også. Hvorfor har vi så mange ting? Nej, jeg ved det ikke. Vi burde virkelig have en hovedring. Og så gør du det samme. Vi burde virkelig have en Vi burde virkelig have en hovedrengøring. Ja, helt vildt. Altså prøv at se, at vi kan sælge alt det her jo. Altså, vi vil blive meget rige. Vi kan købe noget nyt legetøj til Rose. Især hun skal have en ny elefant. Hun skal have en ny cutie. Ja. Elefanten cutie. Den ødelagde vi. Og du skal synge på den. Okay. Slap af en stemme, jeg har. Oh my god. Okay, rolig. Åh nej, den går i stykker. Okay. Nå, men skal jeg også smadre den? Jeg tror, du skal synge meget. Hold den inde. Nå. Jeg tror, jeg skulle skyde på den. Nej. Nå. Så. Det er lige med at lade. Ej, det er så ret sejt, hva'? Vent! Au. Ej. Okay, er vi klar? Nu har vi den. Okay, er du klar? Jeg tror, vi skal løbe stærkt. Og det skal gå stærkt, inden min sang udløber. Ja. Okay. Okay, yes. Så. Okay, vi gjorde det. Oh my god, jeg holdt vejret. okay. Ja. Ja, jeg havde travlt med at synge jo. Ja, så du holdt ikke vejret. Nej. Jeg synes, vi skal lave en regel om, at hver gang hun synger, så skal du synge i virkeligheden. Så skal du stå. Og så når hun laver den der. Skal jeg gå hen i den? Tror du ikke, du skal sige hør på den? Jeg kan godt prøve. Wow! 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 Okay. Vent, jeg kan måske forhåbentlig selv stå så her, så jeg kan komme med. Nej, hvad? Whoopsie. Så! Ja, yeah, man. Så skal vi nok den her vej. Skal du høre en god sang? Rigtig god sang. Jeg hæpper på dig. Jeg er så glad for, at jeg er begyndt at synge igen. Ja. Det kan jeg meget mærke. Okay. Og så fyrer vi afsted. Whee! Og der kommer yes. En mere. Whoa. Du skal have på den, tror jeg. Yes. Whoa. Yes. Okay. Det er nok dig igen. Mønter, penge. Hov. Nå, vi skal kaste dem ind i. Værsgo. Ej. Er der flere? Du har den sidste. Ja. Og så skal nu gambler vi simpelthen. Den skal presses ind. Nej. Jeg skal op på den anden side. Kom så. Skub. Ind med. Vi røg med. Det går ondt, tror jeg. Så. Ej. Det er et virkelig sejt studie. Det er dem. Grandpa kan se os nu. He'd love it. Or hate it. Okay. Ja. Ej, det er sådan en vild musik, det her. Den er mega chill. Okay, jeg tror, jeg ødelægger det. Bombe. Jeg tror, vi skal stå herinde, jeg siger huh. Yeah. Huh. Vi bliver nok kastet igennem der. Nej, hvad? Okay, nu. Skal du ikke bare stå på den? Nej. Skal du ikke bare gå ind og stå på den? Jo,
Okay, prøv igen. Åh, men jeg skal... Nå, jeg... Nå vent. Wow. Åh, oh, så åbner den for mig. Hov. Smadrer jeg noget? Åh! Oh. Jeg skal bare stå... Du skal smadre de der ting der. Nej, jeg tror, jeg skal bruge den til et eller andet. Nej, du skal smadre dem der, ligesom du gjorde før. Du smadrer den ene af dem. Sådan. Er der flere? Mere. Jeg bliver bare ved med at synge. Ha! Ha! Det lyder bare rigtig godt. Ha! Ha! Ja, mand. Så. Nu lægger vi bare det hele, mand. Så kan vi jo ikke sælge det. Syngepause. Sådan. Så er jeg klar igen. Hvor skal jeg hen? Tror du ikke bare, du skal fortsætte rundt derop? Og der kan jeg komme hen. Jeg skal lige have en syngepause igen. Det er hårdt. Ha! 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 Så. Så. Er vi igennem? Er vi det? Ja, mand. Okay. Så sætter jeg lige den her. Og så... Skruer du op for bassen, mand. Yes, mand. Oh, my god. Okay. Åh, vent lidt. Jeg har en... Jeg tror, jeg skal lige have den her. Hov, nej, det var ikke det, jeg ville. Jeg vil have den her. Stop, det er ikke den. Den her. Så. Yes, fordi så sætter jeg den lige her. Ah. Men så skal jeg vel hen til dig for at sige, ha! Nej, nej, det gør du på den her. Nå! Men så skal lige lidt længere frem. Ja, nu er jeg med. Sådan. Og så skal jeg lige skrue op for bassen. Ikke nu. Okay. Jeg skal lige skrue op for bassen her. Var den rigtig? Okay. Åh, jeg er klar til at sige... Nu! Ha! Wow! Fedt. Det er på nærmest, at vi ikke har brækket nogle knogler eller dukket ting endnu. Ja. Good work, both of you. You've earned the speakers. Ah! Great. Now you can let us out of here. Not yet. Keep on going. You're still missing the mics and lines. Woohoo! Who's gonna be toasty? You go first, Cody. Huh. Okay. Åh! Okay. Oh. Ja, du kan vel gå igennem dit skjold. Så! Tak! Ej, var du hurtig, Marie? Vi er kommet igennem, men okay. Hav, jeg kan synge noget herovre. Åh, der er mange. Åh! Åh, okay. Hov, wow. Åh, oh, det var ikke okay, du kan stille dig på den der farvede en. Ja. Yeah. Okay, hvad tror, du skal B. B. Hvad farve er det? Nå, gul. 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 Det her op. Ej, kunne du lige? Okay, du siger bare farver, så ved jeg, hvor jeg skal trykke. Ja, men den rykkede sig ikke. Nå, nej, okay, så når du trykker gul, så rykker... Okay, så lilla. Okay. Lilla. Sådan. Nå. Og så, nu skal jeg lige... Her, hvor kommer den? Lilla igen. Der? Nej, rød. Rød? Rød. Så går du ind i læseren. Nej. Nå. Har mit skjold op. Sådan. Sådan. Og så lilla. Og så lilla. Og lilla igen. Rød. Au. Sådan. Og lilla. Nu? Og lilla. Og lilla. Afsted. Og grøn. Den er der. Og grøn. Så. Og grøn igen. Og grøn. Og grøn. Og lilla. Den var der. Yes. Jeg kommer så. Over. Så. Kan du vide, skal vi bare finde ud af, hvordan du kommer over. Der må være et eller andet, du kan gøre for mig. Ja. Jeg hopper op her. Jeg tænker, jeg skal herop. Åh. Oh. Okay. Skal jeg have stød? Nej, jeg skal skære den herover. Boing. Sådan der. Åh, oh, så nu sker der et eller andet. Åh, oh, nej. Nej. Hvor er jeg nu henne? Det ved jeg ikke. Nå, jeg kommer op her. Jeg skulle lige til at være sådan... Så, jeg ved heller nu kommer ikke, jeg. Hvad jeg laver, hvor jeg er henne. Ups, du er der. Ej. Vi skal nok følge den her slange rundt. Nej, det var der, jeg var op før. Nå. Det er, jeg tror, så? Vi skal op her. Ah. Ja, mand. Ja. Vores hus er godt nok stort, når man er en dukke, hva'? Sindssygt. Det må da også være stort, når vi ikke er dukker. Ja. Sådan. Oh. Hiv i håndtaget. Jo, jeg har håndtaget krank. Og sådan der. Det er lige med at hoppe. Håndtag! Okay. Wow, oh my god.
Lige på guitaren. Wow. Tromme. Tromme. Wow. Ej. Jeg gør det. Hvor skal vi hen? Du skal guide an på den her. Jeg kommer. Hvor er det? Jeg skal finde ud af at hoppe. Du skal synge. Nej, synge. Nå. Okay. Er du med? Ja. Og op på trommerne igen, og bounce. Oink. Vi skal herover. Ja, man. Kom med. Yes, man. Og på klaveret. Det var noget af en klaver, synes jeg. Det var ret vildt. Hvad er det her? Kan vi trykke spil? Nej. Skal nok bare klatre på dem her. Det skal vi se. Wow! Hvad sker der? Prøv lige at hoppe op på den her. Den var da ikke åben før. Tror du ikke, vi skal sætte den til? Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg tror, vi skal, men jeg vil gøre noget. Ja, lad os hoppe. Det lyder ikke godt. Vi falder ned lige om lidt. Og så med guitar i baggrunden. Oh my god. Totale. Total rockband. Hov, du er deroppe, og jeg er nej. Nu skal jeg lave et eller andet mærkeligt. Okay, så jeg skal... Trust me. I know how to turn knobs. Nej. Okay. Nej. Prøv lige igen. Okay, du kan bare køre mig. Ja, sådan der. Lad os gøre... Nu gør vi det på den sikre måde. Er klar? okay, nu skal jeg lige rød det her. Og så blå. Ja. Op til rød. Så. Og så skal jeg op til den anden blå. Der er strøm oven i købet, så jeg skal lige ramme noget, der ikke er strøm i. Ja. Der. Så. Okay, jeg er totalt DJ. Jeg skal derover. Sådan der. Ja. Ej. What? Vent, hvad? Vent lidt. Hvad? Hulen? Det er mig, der styrer det blå og rød. Det grå må jeg ikke ramme. Nej. Så jeg skal bare være på toppen af poppen. Yes! Så tæt på. Oh my god! Det var vildt svært, det var. Okay. Det var sindssygt svært. Sådan der. Hvad nu? Hvor er du henne? Jamen, jeg er... Nå, jeg er hernede. Dernede. Okay. Sådan der. Ja, og op her. Jeg skal bare holde den sådan her. Den skal ned, okay. Den skal lægge ned. Okay, go. Okay, er klar? Vi prøver nu. Sådan okay, der, yes. Og så ned den anden side. Sådan der. Ja! Og woohoo! Go. Og så... Yes, man. For langt. For langt igen. Sådan der. Yes. Oh yes. Så. Lad os se, hvad der gemmer sig herinde. Det ligner en slange. Der er stød i. Jeg synes, jeg nok smadrer et eller andet. Så. Jeg synes, det lignede en slange, men det var bare en mikrofon. Men nej, det ligner altså en slange. Jeg kan ikke lide den. Hvorfor ligner den en slange? For at skræmme dig. Ja. Jeg åbner mig virkelig dårligt til dem her. Okay, lad os se. Kan du ikke se, det ligner en slange? Jo, jeg kan godt lidt se det. Den følger mig, så når jeg synger. Jeg faldt ned. Okay. Det lyder som en seng, der knirker det her. Ja. Så. Igennem labyrinten her. Ja. Okay. Der fløj jeg. Det er så okay. Jeg venter bare. Okay, jeg hopper lige op, inden du kaster den. Sådan der. Nu rammer jeg ikke. Sådan der. Så skal jeg vel lige... Hvad skete der? Du skulle før mig. Jeg blev spist af slangen. Det er en slange. Jeg tror, du skal hen før mig, så du kan synge. Og holde den, for det kigge på mig. Ja. Mm-hmm.
Jeg kan ikke nå. Og den har sat fokus på mig. Sådan. Sådan der. Så skal du lige få mig tilbage igen. Ja. Yes, og one more time. Og sådan der. Så. Hvorfor har vi slanger i studiet? Jeg tror, du skal... Jeg skal først synge, og så Nej, skal du skal sige hør på den. Men det skal jeg også, men jeg skal trykke på den her først. Nej, du skal sige hør. Sådan der. Jamen, jeg skal synge først, og så kan jeg trykke her. Nå. Ja. Så. Okay. Skal du med op først? Jeg synes, måske. Ja, det tror sådan. Jeg. Så kan den lære det, katten. Ja. Åh, der er mange slange herinde. Oh my god. Så, ja, I kan glemme det. De synes, jeg synger så forrygende. Ja. At de glemmer helt, at vi skal spises. Søg! Ah! Har I ikke set? Kunne du godt lukke mig ud, slange? Nå, vil du jeg også blev spist? Også spist, fordi du ikke sang. Okay, jeg havde glemt. Er du klar? Nej, jeg er ikke klar. Okay, jeg er klar. Nu. Så, ja, I kan godt glemme det. Ja. Yeah. Okay. Okay, jeg håber, de bliver ved med ikke at spise dig. Sådan. Det er sådan lidt nede, hvis jeg kommer frem, hvis jeg bare okay. bliver spist. Skynd dig, skynd dig, skynd dig! Sådan. Så kan vi trække et nyt håndtag. Ja. Det er tømt, det her. Så. nej. Oh my god. Hvorfor synger jeg ikke bare? Jamen, det er fordi, den er kæmpestor, den der. Wow! Oh no! Oh shit! Yikes! Hvor er jeg henne? Det ved jeg. Jeg forsvandt da. Oh. Altså, jeg kan ikke finde mig selv. Nej, jeg ved ikke heller ikke, hvor der er. Ej, nu faldt jeg ned igen. Altså, hvad er det? Nej. Okay, så nu er jeg sådan der. Sådan nu. Wow! Okay. Nej, okay. F. Sådan der. Okay, vi rider lige på en slange. Oh yeah! De kalder os for seje børn. Oh my god. Okay, videre. Hop. Altså, den løber automatisk ind mod midten, er vi ikke ja, det? Ja, den gør. Okay, det er der, jeg har misset den før. Okay. Oh my god. Okay, vi skal herind. På lyden. Okay. Kan vi det? Okay. Det ved jeg ikke. Jeg løb derind. Ja, jeg er død. Du må ikke dø. Okay, jeg må ikke dø. Okay. Okay. Jeg er med igen. Så. Afsted. Nej. Go. Så. My god. Nej. F. Og fang. Jeg hader at løbe sidelæns. Ja, også mig. Det ser vildt. Hvad? Hvorfor hoppede du ikke? Okay, jeg er klar nu. Ja. Okay. Den er jo hyggelig. Og de der øjne der. Nu kommer den efter os. Luk døren. Jeg tror, vi skal trykke i. Ja. Klik. Hurtig. Okay, vi gør det. Hvor er hovedet af den? Okay, godt. Puha. Great work with that microphone. That was a humongous snake. That almost killed us. Well, you're still breathing, and you earn the microphone. Congratulations! Now, only the lights are lit. Keep on going. Come on. Okay. Okay. Hvad er det her nede? Soundboard eller sådan noget? I played with these a bit when I was younger. Yeah. Der, prøv at se, der er et eller andet her. Vi skal nok føre det igennem ledningerne. Prøv at se. Nå ja. Men hvordan skal jeg lige trykke? Det ved jeg ikke. Jeg tror måske, man skal trykke på dem imens de lyser. Ja. Eller hvad? Så er det forskelligt, så jeg skal tænde en del knapper, tror jeg. Prøv at se her. Okay. Måske mangler vi bare den blå nu. Ja, for jeg tænker da... Ja, og så kan vi gå hen og trykke play på den her. Sådan. Okay. Det lyser godt nok meget. Så.
Wow. Det er fordi, det er fest og farver. Øj, det er sejt det her. Oh my god. Det er mega cool. Det er totalt diskotek. Hvor barn? Jeg skal have en øl. Jeg tror, Cody han er sådan en, der godt kan lide øl. Jeg er mere til sådan en... Martini, tror jeg. Ja. Du er en martini girl. Måske noget gin og tonic også. Ja, ja, det tror jeg også, du er. Ja. Jeg er sådan en klassisk mor. Ja. Okay. Lad os se. Ish, der er så langt op til mine små ben. Så. Hvad sker der nu? May, look, that spotlight must be for you. No thanks. Come on, May, you deserve to be in the spotlight. No, Cody, I prefer to control the spotlight. Now get down there. Okay. Skal jeg synge nu? I guess it's my time to shine. Okay. Jeg tror, du skal føre lyset. Really dark in here. May, I guess. Jeg dør altså i... Ja. Okay. Den her gang, vi har den. Vi har den. Vi har prøvet så mange gange, at... Jeg går over nu! Nu bliver du skadet hver gang. Over. Yes. Og over. Okay, jeg skal lige have lige ud. Okay, vi skal herover. Er du klar? Ja. Nu! Okay, yes. Der mistede du ikke liv. Ja. Yeah. Nu! Okay. Igen! Okay. Og nu! Yes. Så. Der er en knap derovre. Ja. Yeah. Så jeg forhåbentlig kan... Wow! Ej. Hvad? Okay. Okay, du skal ikke starte helt forfra. Men du tror ikke, du skal hen til den knap derovre, vel? Jeg kan da ikke komme derover, kan jeg? Jeg skal lyse på den. Sådan der. Så åbner vi den anden. Au. No! Den holder. Okay. Så. Så jeg stiller... Nå, vent, den er her nu. Go! Hurtigt! Vent, hvad? Og nu kan jeg styre med min mus også. Jeg skal være begge lys. Ej, det er svært det her. Okay. Eller det ved jeg ikke, men jeg skal. Jamen, så har du to. Det er fordi, jeg skal være i et lys, og du skal bruge den anden lys til lyset. Det er mega sagt, at jeg skal styre det med min mus. Okay, så der. Okay, er vi klar? Jeps. Okay, go. Go, løb! Løb! Okay, vent. Wow, hvad er det? Okay, vi skal forbi den der. Okay, løb! Det er skide godt. Okay, vent, jeg skal lige tænde den der. Okay. Det er mega svært at styre den her nummer to. Kan jeg ikke have den derovre? Okay, vent, så skal du stå den her. Jeg skal lige herovre. Mm-hmm. Sådan der. Men jeg kan vist lige styre med den her. Så. Jeg tror, den dør på et tidspunkt. Så skal du skynde dig, skynde dig, skynde dig! Når der er en ny. Ja. Okay, sådan der. Det er løgn. Okay, du får det er fordi, den er langsom, ja. Men hvis du nu bare skynder dig og tager den anden. Jeg skal stadig være i lys, May! Sådan der. Okay, så. Jo. Og næste. Okay. Løb! Bare løb. Jeg løber. Okay, det har jeg ikke lige set. Okay. Okay, så skal jeg lige have lidt liv. Så siger så når, lige, måske når den rammer midten, skal prøv at sætte det ene lys derhen. Og så står jeg i det andet lys. Ja, okay, er du klar? Jeps. Go! Hey, I see a light switch! Yes! Ja. Hvorfor gør det egentlig ondt i mørket? Jeg gemmer sig dig i mørket. Ja, ingen mening. Så nu der lys. Cody? Hey May, look. Looking good. But what else do we need? I am not getting on that stage. Come on, May. You used to love to sing. No, it was just a silly hobby. No, it wasn't just a silly hobby. You used to sing in front of a lot of people with, like, musicians and stuff, remember? Ha! Thank you, Cody. That's what's missing, musicians. Now, yeah, go and find an orchestra. Can you not encourage him, please? Okay. If you sing.
Okay, venner, men jeg tænker simpelthen, at det bliver det for dagens video. Jeg håber virkelig, I kunne lide, hvad I så. Hvis kun så husk mig gerne at smide videoen et like, det vil gøre mig mega glad. Husk også at abonnere på kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det. Og husk at tjekke Anas kanal ud, fordi der kommer næste episode op. Og ellers så håber jeg bare, at I har det rigtig godt, indtil vi ses igen. Hej hej. Hej hej.